Hej alle sammen og rigtig mange gange velkommen tilbage til min kanal. Inden vi begynder at tænke, at jeg ser mega underlig ud lige nu, så er det fordi, at jeg lige her for noget tid siden har fået lavet vipper. Og i starten så ser det altid sådan lidt wow ud. Og man skal lige vente sig til det, plus at jeg har ikke noget makeup på endnu, så det ser endnu mere mærkeligt ud. Det skal jeg bare lige sige. I dag der skal jeg filme en Gør dig klar med mig, hvor jeg kommer til at snakke om år 2018. Jeg lavede faktisk sådan en her video sidste år, hvor jeg snakkede om år 2017, så den kan I gå ind og se, hvis det er. Så jeg tænkte bare, det var oplagt at lave det igen, fordi I tog så godt imod den sidste år. Så tænker jeg også, at jeg vil snakke om mit år 2018. Fordi år 2017, det var bogstaveligt talt et lorteår. Altså, det var det bare. Og det snakker jeg også om i en anden video. Men i hvert fald, så ærligt, år 2018 tror jeg har været det bedste år indtil videre. Jeg synes bare, det har været pisse fedt. Sådan, jeg går ud af 9. klasse, startet på gym, har udgivet min bog, er med i en dokumentar på TV2. Altså, der er sket så mange ting, som jeg virkelig bare sådan er, ej, hvor er det fedt, ærligt. Også fordi jeg føler bare sådan lidt, at jeg har fundet mig selv og sådan noget, altså det er også bare vildt lækkert. Men det kommer jo til at snakke meget mere om. Så jeg synes egentlig bare, at vi skal få lagt noget makeup, og så tænker jeg bare, at jeg går sådan slavisk igennem månederne fra 2018. I januar 2018, det var ikke fordi, der skete noget sindssygt. Jeg sad lige før og så mine snapminder, fordi jeg skulle lige sådan der få opsummeret mit år 2018. Men i januar, der var det egentlig ikke fordi, der skete noget vildt og sådan noget. Jeg kunne bare se, at jeg var ret meget sammen med mine små brødre. Der er rigtig mange, der efterspørger videoer med mine små brødre. Og sagen er bare den, at det må jeg faktisk ikke for min far, fordi han vil godt have, at de sådan der selv skal kunne sige ja til at være med og sådan noget der. Det er også forståeligt nok. Hvis det er, så kan I følge med på min Snapchat, der hedder louise.privat, fordi der kan altså ikke lade være med at pose, når de er alfa-grinerne. Men januar, det er også bare sådan en måned, sådan, jeg er jo også i januar nu, og det er bare sådan fucking irriterende måned, seriøst lige nu, ikke? Det er bare gråt og støvregn. Og så bliver det så tidligt mørkt, også fordi der er ikke rigtig noget at glæde sig til, sådan der jul og nytår har lige været der, og ja. Det er virkelig bare sådan en måned, der skal overstås. I februar 2018, der lavede jeg heller ikke en skid. Jeg kan bare huske, at jeg var fucking meget i byen. Men så blev jeg smidt ud, fordi der var en eller anden pige, der havde ondt i røven over, at jeg var derinde. Og så sagde hun det til vagterne, at jeg var under 18, og så ud. Så kom ham til vagten op og var sådan, man siger, i det, så havde jeg ikke, at jeg blev smidt ud. Så det var lidt pinligt. Og jeg har faktisk ikke været på klub lige siden da. Alle fra min årgang lever på Arch. Jeg synes bare, man ligner et dødt lig om vinteren. Man er helt fucking bleg. I marts måned, der følger 16 år. Jeg har fødselsdag den 5. marts, by the way. Og jeg vloggede på min fødselsdag, så den kan I gå ind og se. Der var snestorm, og det har jeg seriøst aldrig prøvet før. Men det var der. Men hvad sker der også for, at der var sne sådan der? Jeg har så mange minder sådan der, hvor der bare sådan der, den 20. marts var der sne, og 2. april var der snestorm. Det kommer jeg ind på. I hvert fald i marts, det var bare sådan lige en ekstra vintermåned, vi havde der. Det håber jeg fandme ikke, vi får i år. Jeg håber, vi får lidt forår til marts. Men jeg ved ikke, om I kan huske den der sibiriske kulde, der var der. Jeg har også bare sådan et billede af mig, der står og venter på bussen en morgen, hvor jeg skulle til skole. Sådan, hvor der bare stod -7 grader. Altså, det var sådan noget sindssygt noget. I april måned, der var det en fantastisk måned, for det var der, sommeren kom. Men jeg kan også huske, at den 2. april, der var der så meget snestorm, at jeg, tro det eller ej, cyklede ind i en parkeret bil og faldt ned og lå sådan her i sneen, fordi at jeg fik så meget sne i øjnene. Heldigvis var min mor lige ved siden af, så det var ikke sådan mega pinligt, og vi var på vores villavej, så det er ikke fordi, der var sådan vildt mange, der så det, men jeg tror alligevel, der var nogen. Fuck, det gjorde ondt. Men det sjove er, så en uge efter, den 9. april eller sådan noget der blev det bare sommer. Jeg kunne huske, vi sidder, mig og mine klassekammerater, i sådan noget, der hedder Valby Storbyhave, sådan en lille haveagtig inde i byen. Og vi sad bare, det var 19 grader. Altså, det var så varmt, at hvad man er vant til lige pludselig. Og sådan, vi sad bare i t-shirts, og 1 grad for 20 grader. Det var så fucking fedt. Og nogle dage efter, der var jeg, altså sådan, der var jeg på bryggen og hoppede ned i vandet. Og jeg havde faktisk også lavet en video, sådan en What I Did in April 2018. Så den kan I gå ind og se. Det er sådan rigtig de der sommerminder, sådan der lige når det blev sommer. Man er helt hype over det. I april måned, der trak vi også til eksamen. Og jeg kan huske, at vores sådan rektor-agtig, han kommer ind og siger sådan, at han kan starte med at sige, at vi kun har trukket mundtlige fag. Og det er jo sådan noget, man ikke gider, fordi man vil jo helst godt have det skriftlige, fordi det var lidt mere nemme end sådan mundtlige, hvor man skal stå og præsentere mundtlige, stedet for bare lige det skriftlige, der tager 25 minutter. Så det var jo fedt, og så trak vi tysk og matematik. Mundtlig tysk og mundtlig matematik, det er sådan der, jeg tror lidt, at det er sådan det værste, man kan trække ifølge rigtig mange. Så det var det, vi trak, men jeg kan lige komme ind på det, når vi når juni, for det var jo det, vi havde eksamener. Den dag, hvor jeg trak de der irriterende ting, så fik jeg også svar, om jeg var kommet ind på mit gymnasium. Og jeg var sådan der, please sig, at jeg fucking kommer ind på mit gymnasium, fordi
Det var bare, det havde bare lavet sådan et lortedag, jeg havde trukket de der lortefag. Også fordi jeg er ikke særlig god til tysk, og jeg kan godt finde ud af matematik, men det er bare sådan der, jeg synes bare, det er svært med de der ord og sådan noget. I hvert fald, så kom jeg ind på mit gym, og det er jeg så glad for nu. Jeg går på Niels Brock Innovation, men igen, det kommer jeg også til at snakke om, når jeg når august, der hvor jeg startede. I april måned, der var jeg også ude at rejse med min mor, fordi jeg havde fået sponsoreret 2 flybilletter af Qatar Airways, hvor vi så fik en tur til Doha, ude på den luksusø, der hedder Banana Island, som minder sådan lidt om sådan Maldiverne-agtigt. Så jeg ved ikke, om I kan huske, jeg var derhenne. Det var så fedt. Og de 2 flybilletter, dem fik jeg, fordi at jeg gik modeshow for Ilum Fashion Week i marts, den 9. marts. Måske heller ikke mærke til, at jeg er fucking god til at finde ud af datoerne, sådan at jeg kan bare huske datoerne. Jeg er rigtig stolt. Så fik vi den der rejse, og det var så irriterende, fordi sådan der, vi fik kun 2 flybilletter, og alt andet skulle vi selv betale, men vi skulle alligevel lige meget, hvad vi lagde op, hvor vi lagde op, skulle der stå reklame for Qatar Airways. Folk var også bare sådan, at ja, vi har fattet, du har fået sponsoreret Qatar Airways. Jeg var bare sådan, at det er kun flybilletter, jeg har ikke fået noget andet. Altså, vi betalte alt andet af rejsen. Hotelophold, mad og alt andet. Men det var stadig vildt fedt at prøve at sidde sådan der business class. Det er, altså, det er noget, man skal prøve, inden man dør, ved jeg i hvert fald. Der er rigtig mange, der har ondt i røven, når man bruger meget brown tea. Jeg synes bare, det er flot. I maj måned, der havde vi skriftlige eksamener. Jeg fik sådan 7 og 10 i tingene, så det var meget godt. Og i maj, der var det bare sådan der vildt godt vejr, og jeg kan bare huske, alle var sådan der i sommerstemning, og sådan, oh my god, vi går snart ud af 9. klasse stemning. Og det var så fedt sådan der, jeg elsker at sidde og kigge på mine snapminder derfra, sådan der, hvor det bare er så godt vejr, og man bare cykler til skole der, og træerne er sprunget ud, og sådan, og cykler man bare der, lever livet med god podcast i øvrigt, og sådan der. Og nu er det bare lortevejr, altså. Ja, og så den 30. Eller var det 31? Det kan jeg ikke huske. Men i hvert fald, så der i slut maj, der havde vi sidste skoledag, og det var så fedt. Altså, det var så fucking fedt. Det var sådan en dag, man sådan der har set op til, lige siden man gik i 0. klasse. Jeg tænkte, ej, må jeg nogensinde blive de der store, der står og kaster kameller og tager flødeskum på hinanden. Og det gjorde jeg så. Det var i hvert fald vildt fedt, og det var vildt. Altså sådan en mega fed dag, det skal vi virkelig glæde til. Vi havde også lavet sådan nogle nomineringer, og det var så grineren. Det var mig, der havde stået for at lave videoen, så jeg havde lavet sådan rigtig kultumagtigt, hvor at, der sådan de nominerede er. Og så når man havde set, hvem de nominerede var, så var de sådan der alle sammen på skærm, og så var der sådan en hjerterytme og sådan noget. Men ja, den er, man kan ikke finde den på YouTube, fordi den er privat, fordi der var nogen, der ikke ville have sådan, at den skulle offentliggøres, så det er også fair nok. Og så efter der havde vi jo læseferie, og det var bare vildt fedt, fordi det handlede bare lige om at lave de der eksamener. Og et godt tip, det er at tage én eksamen ad gangen. Så hvis du skal op til dansk, så tag din dansk og øv dig på den. Engelsk næste gang, så tag de engelsk, ligesom, og lige øv dig på den. Så du tager én ad gangen, sådan der, fordi jeg havde mange venner og sådan noget, der bare var sådan her, havde de der 5 mundtlige eksamener, og så var de bare alle sammen sådan, åh, hvad fuck gør jeg, og sådan noget der. Og man skal bare tage én ad gangen, så skal det nok gå. Og niveauet er heller ikke så svært igen, så sådan, det hele skal nok gå. Jeg fik 10 i dansk, 10 i tysk, hvilket er helt sindssygt. 4 i matematik, 7 i engelsk. Og så fik jeg 7 i det der fællesfaglige. Så det er jeg rigtig glad for, faktisk. Where's my highlighter? It's there. Og i juni, der havde jeg også den der kæmpe kampagne med Villas, kan jeg huske, den der Sunlally, så det var også meget i juni, der gik med det. Jeg husker, det var vildt presset, for det var lige oven i alle mine eksamener og sådan noget. Det var bare, wow. Men det var i hvert fald vildt fedt, og så fik jeg også været lidt sammen med Villas. Og ja, Villas og jeg blev stadig sådan der venner. Sådan, jeg mødte ham i går, så der er ikke noget der. Jeg elsker altså lige at tage highlighter på næsen, jeg synes det er så pænt. Og tager også lige ind i øjenkrogen for at lysne lidt op. Og i juni, der var det ikke der Roskilde startede, tror jeg. Men jeg måtte ikke komme på Roskilde af mine forældre, jeg blev så sur, men jeg løb væk i 3 dage. Den 28. juni, der havde vi vores dimission på Valby Skole, og ja, jeg gik på Valby Skole. En vildt fed skole, synes jeg. Kunne godt anbefales. Jeg kunne i hvert fald vildt godt lide vores årgang og sådan noget der, så hvis der er nogen på årgang, der ser med, så... Ej, vi havde vores dimission, og det var en vildt fed dag. Jeg havde min Stine Gøjer kjole på, kan jeg huske, som jeg havde forlagt lidt op. Og det var bare, altså det var en dag med masser af tårer. Jeg græd, da jeg fik mit bevis, sådan der. Det der, når man går op, og så får man sit bevis, og så går man ned igen, og så tænker man sådan her, det var det. Det var sådan her, det var det. Det var så underligt, også fordi man stod bare der med sin klasse, som man har haft i så mange år. Og jeg havde det virkelig godt med min klasse, og sådan bare sådan hele min årgang, jeg følte sådan lidt, alle var venner på en eller anden måde. Der var ikke sådan alt muligt. Det var fedt at være der. Og det var også bare sindssygt, fordi jeg stod sammen med Maja. Det var bare sådan, at jeg skal ikke gå sammen med Maja. Og Maja og jeg, vi har bare fulgtes lige siden. Altså, jeg kan ikke huske, at jeg ikke har kendt hende. Vi har bare børnehave og det hele, så det var lidt sørgeligt. Men vi ses også stadigvæk, så det er meget godt. Og til vores dimission, der startede vi med at have sådan en reception hen på skolen, hvor at vi spiste, og der var nogle taler, og nogle oplæg, og nogle sange. Og så fik vi sagt farvel til lærerne, og det var
meget sørgeligt i hvert fald. Der græd, var rigtig mange, der græd. Og derefter der tog vi hjem til en fra min parallelklasse, der hed Esther, i hendes have. Og hyggede og havde sådan lidt sommeraften, hyggehave, noget fest. Og så klokken midnat, der kom der en partybus, og så festede vi bare ind til den lyse morgen. Og der er rigtig mange, der har spurgt mig, hvor jeg plejer at købe partybus, og det er på barbussen.dk. Der er ikke noget sponsored shit her overhovedet, men det er bare, jeg kan bare vildt godt lide den, og det er en fed, stor, lækker bus. I juli, der var det jo for 11 års sommerferie, og jeg var ude at rejse med min far. Far? Jeg var ude at rejse med min far, og der var vi i Grækenland, som vi er hvert år det samme sted, så det er vildt fedt, at det er bare sådan, man kender bare lidt de lokale og alle stederne, restauranterne og sådan. Og man er bare sådan lidt, hvor man vil være. Og så var der også en masse danskere, som man også bare sådan var sammen med og drak lidt sammen med om aftenen og sådan noget der. Så det var meget hyggeligt, der skal også hen igen i år. Med min mor, der var vi på den franske ø, der hedder Korsika, hvis I kender den. Det var også vildt lækkert. I august, der kan jeg bare huske, at det var da jeg startede på gym den 13. august. Og det var vildt fedt sådan der. Det var bare fedt sådan der at prøve den der oplevelse, at man bare var sådan en lille putter. Og så var der Dyrehaven og Kongens Have hver dag efter skole. Og bare sådan hele den der oplevelse, det var vildt fedt faktisk. Jeg er også kommet ind i en rigtig god klasse og sådan noget der, og fået nogle gode venner til jer, som har spurgt. Og jeg går på den linje, der hedder e-business, som før har heddet digitale medier. Så det er lige mig. I september, der var der Guldtuben. Jeg har også en blog for Guldtuben, som I kan se, hvor I kan se, sådan der, hvordan hele den dag fungerer og sådan noget der. Men det var i hvert fald vildt fedt. Og selvom jeg ikke vandt, så synes jeg bare igen, det var fedt. Og jeg var jo heller ikke nomineret, men jeg havde heller ikke lavet særlig meget. Men jeg håber, at Guldtuben 2019, så kan vi gå hjem med en pris. Jeg har allerede 3 stående dernede, så det er jeg vildt glad for. I oktober, der kom jeg ud med min bog, og jeg var på bogture, og det var bare en vildt fed måned. Jeg fik også min tatovering, som jeg har på anklen. Her. Og der står I'll Show You, og det ved I lidt, hvorfor jeg... Altså sådan, det er en sang, Justin har lavet i sit album, der hedder Purpose. I hvert fald så den 12. oktober, der kom en bog ud, og efterfølgende var jeg på bogtur i hele efterårsferien. Det var virkelig sådan der en drøm, der gik i opfyldelse. Og ærligt, jeg kan ikke takke jer nok for, hvor mange søde beskeder, jeg har fået. Det er helt sindssygt. Jeg er så glad for al den gode respons, jeg har fået, og det er bare sindssygt at gå ind i en boghandler, og så står ens bog der. Og jeg får sådan der dagligt op til 20 beskeder med folk, der sådan der, jeg har lige læst din bog, den var så god, og skrev lange romaner til mig. I skal vide, jeg læser dem alle sammen, og jeg prøver så vidt som muligt at svare på dem alle sammen. Jeg ved, jeg har svaret størstedelen af alle sammen, med at det er meget sødt skrevet, og tusind tak, og det varmer og sådan noget, for det gør det virkelig også. Og i oktober, der var det også der, hvor TV2 filmede dokumentaren med mig og fem andre influencers. Og den har jeg også fået rigtig, rigtig meget ros på. Og de afsnit, de kører stadigvæk, og man kan se det på TV2 Play. Og hvis I ikke har TV2 Play, så regner jeg med at lægge alle de moments med mig op i en samlet video på min kanal her til slut januar. Så må I lige holde ud indtil da. Det var bare sådan en rigtig succes måned. Og jeg vloggede jo også min efterårsferie der, hvor jeg var på bogtur. Og jeg vloggede min boglanceringsdag, så det kan I jo endelig lige hoppe ind og se, hvis det er. November. Hvad skete der november? November, jeg tror bare, november, det var sådan der, jeg var meget sammen med pigerne fra min klasse, og det er sådan, jeg ved ikke, jeg tror ikke rigtigt, der skete noget i november, det var også, jeg har heller ikke rigtig lavet videoer siden november, december-agtigt, så ja, jeg har i hvert fald fokuseret rigtig meget på at komme godt ind i min klasse og sådan noget, men det føler jeg også, jeg er, og jeg skulle lige have overskud til alt muligt, fordi nogle gange, så er man bare i sådan en doven periode, hvor man bare ikke kan tage sig sammen til at lave ting. Nu har jeg så endelig fået taget mig sammen til at rydde sådan hele mit skab op, og der er vildt meget rod lige her, fordi det er min sellout, der kører. By the way, I kan hoppe ind på min sellout, der hedder Lou Sellout, og tjekke mit tøj ud. Jeg sælger mit tøj, så skal I bare byde på, hvad I vil købe for det, og så kan I finde ud af noget. Og der kommer snart en masse nyt tøj op, så det er bare ind og følge den. December var en meget hurtig måned. Jeg synes virkelig, den gik hurtigt. Sådan der. Jeg kan ikke huske, at der skete noget. Wow. Det var meget hyggeligt. Det var bare jul. Og... Hvad sker der for? Der er lige kommet sne på juleaften. Det var fucking fedt. Juleaften, der var min veninde Sara i hvert fald også med. Hvilket var sygt fedt. Hun er faktisk muslim, og hun har aldrig holdt jul før. Så det var vildt fedt, at hun lige kunne komme med og prøve det. Og det var meget sjovt. Sådan, hun skulle danse rundt om juletræet for første gang. Jeg tænker bare, det må man virkelig synes er sådan underligt, hvis ikke man er vokset op med det. Så holdt jeg nytår, hvor jeg var hjemme og spise hos min veninde Emma. Og så var vi i partybus. Jeg føler bare, at jeg er i partybus hele tiden. Så var vi i partybus, og så var jeg oppe på sådan en mega fed rooftop, hvor man kunne se ud over hele København. Sådan, så da klokken stod 12, så var der bare, altså i hele horisonten, var der bare fyrværkeri, og det var så flot. Det er sådan, jeg har ikke set sådan noget flot noget i så lang tid. Så det var en vild fed dag, og jeg er kommet rigtig godt ind i det nye år. Det håber jeg selvfølgelig også, at I alle sammen er kommet.
Og så håber jeg egentlig bare, at 2019 bliver et fabelagtigt år også. Og yeah. I hvert fald, så tusind tak, fordi I så med i den her video. Det er dejligt lige at være tilbage. Skriv, hvis I vil have en julegave-haul, og så ellers så prøver jeg at planlægge, så der kan komme en masse videoer op. Jeg skal nok gøre mit bedste. Og så håber jeg egentlig bare, at I har det godt, indtil at vi ses i alle mine nye fremtidsvideoer. Hej hej!